Hej, og velkommen tilbage til World of Warships endnu en gang. Jeg sidder stadig lige her og spiller sammen med AJ, den kære Winters her, tosshovedet over fra England. Nu skal vi ind og sejle med vores to Iwaki her sammen. Åh, jeg er træt. Det gode nyhed er også, at jeg mangler ikke særlig meget XP over på min Muko derover for at komme op i 9'eren derover, eller ja, det var 9'eren. Jeg mangler ikke så meget XP med, det vil sige, at jeg er tættere på det. Ja, det er dejligt, så kommer jeg snart hurtigt op igen, ja, kan man sige. Se, hvor fanden det er. Jeg tænker, vi skal ned i bunden igen. Hvis du må sige, nu sidder vi ikke lige på skarpe eller noget lige pt, så ja, det er ikke altid lige nemt at kommunikere, men vi tager det, som det kommer. Men han logisk set, man må bare se på mig og så følge mig, fordi ja, han er en gorilla, men af en eller anden grund for, at han er til med eksperimenter mig. Og det sjove er, når man så spørger mig meget, at damage han lavede ikke rigtig noget, han har ikke ramt noget, han har ikke kappet noget, han får bare ikke spillet en mærkelig grund, jeg ved ikke, om han er premium eller lidt mærkeligt. Det skulle kun nummer, det kunne lige ligne ham, den store bus. Nå, jeg skal lige undvige et par skib her. Det er simpelthen, de skal huske i starten lige holde op med, hvor alle skibene er, for det kan sgu hurtigt jo galt. Men ja, vi er på vej ned her. For øvrigt, så kan jeg hele tiden sige, nu var der en, der skrev til mig inde på i vores EU-forum inden World of Warships-forumet. Vi eventuelt havde nogle invites, så man kunne få invite nogen. Nej, vi har desværre ikke fået nogen invites, så vi kan invitere en eller to venner eller noget andet lignende. Så jeg kan desværre ikke lave nogen, ja, hvad man kalder giveaway på noget invites-ting. Det ellers vil jeg rigtig gerne have, fordi jo flere der er inde og spiller, jo bedre, kan man sige. Så det er altid hyggeligt. Hvad fanden? Hold op med at sky. Bare så du gammer. Men altså ja, jo flere jo bedre, men vi kan sige, der er 4.000 eller nu, og jeg tror de er ved at være fyldt, men selvfølgelig kommer løbende flere og flere jo, kan man sige. Så det er bare om at gå ind og apply ind på worldofwarships.eu, tror jeg den hedder, må det være. Ja, så lige det. Ja, lad os antage, det er det. Det er i hvert fald bare at gå ind og apply og så tage den derfra. Fordi så ja, så kan man sige, du kan være heldig at komme med, du også være heldig, du ikke kommer med, og så ja, så er du stille som du var før jo, så har du kommet nogen vejen alligevel. Så ja, du kan lige så godt gå ind og søge, det værste der kan ske, det er at du får et nej, og så ja. Så er du samme position, du er lige nu, at du ikke kommer ind. Og ja, to be honest, det er et sindssygt fedt spil. Altså, World of Tanks var fedt og revolutionært, da det kom, fordi der ikke rigtig har været noget lignende før det. Der vil jeg så bare lige sige, at World of Warships, det har bare lige rykket grænsen for, hvad et fedt spil er. Undskyld, jeg siger det. Altså, jo, bevares, der er så mange andre fede spillere også. Men World of Warships er fandme et fedt spil. Nu skal du lige passe lidt på, du lille New York. Du skal snart til at rette op, ellers så sejler vi ind i muren, ind i væggen, tænker. Enemy spotted. En Wix. En hurtig stor kasse. Se nu for helvede, hvor du sejler, din store bøs. Det var jo Winters, der kommer et problem med noget med torpedoer. Kan du godt ligne, måske? Ej, nogen ved det. Han har styr på det. Han har hørt godt efter, når jeg siger nogle ting, jo. En Kuma, en Wix og en Tatsuta. Shit, det er bare party torpedo fest over det hele, mand. Kuma! Get fucking wrecked by torps, bitch. Men han stod på grunden. Så er det sgu nok. Ja, han døde der. Han blev dræbt af Winters. AJ. Den kære AJ. Så skal vi bare over have Tatutan. Åh nej, lille Iwaki, pas på. Pas på torpedoerne. Hvor fanden er Winters? Døde han? Hvad laver den gorilla at dø derinde? Hvorfor ligger han også til kaj derinde og dør? Jeg må huske lige at råbe Fenton arm bagefter. Jeg cutter lige min auxiliary gun, så de ikke går psycho bits med et eller andet. Nå, han tager lidt mere rundt, nice. Nice, han tror han kan undvige os. Så er det godt, vi kan være på begge sider samtidig. Så lad os se, hvad kan han gøre lige nu? Han kan sejle over til den der tøj. Oh shit, der var sgu en jubel der. Bang! Mua! Lad os lige tænde det shit, der er lige blevet min smoke cloud screen ting lige nu. Jeg tænkte, jeg vil smide nogle torpedoer på ham herovre.
For helvede, turen er så. Så lad det være med at skyde på mig, din febøst, du. The ship is on fire. The ship is on fire. No. Problem solved, sir. Problem solved, sir. Der har vi bare samlet lidt andet der. Jeg tog ham lige med en torpedo i røven. Perfekt. Og nu er jeg også udenbart lige sådan i sikkerhed her fra ham, der ikke udenbart rammer mig nu. Nu er det bare den, der tager sutter, jeg lige skal ind og jagt. Se, hvordan siger torpedoen, de er klar om en minuts tid, cirka. Han blev der ham der, den lille wacky wacky wigs ting. Han er forsvandt. Nice. Shit. Jeg ved ikke, om jeg føler ikke rigtig for at sejle derinde, den der kæreste. Jeg tænker, vi hellere skal skyde lidt på Hellbringer. Ah, godt hit, godt hit i øjen på ham. Jeg tænker, vi tager den rundt omkring her. Kan jeg lige få den over klipperne? Nej, det kunne vi ikke. jeg har alligevel reloadet før jeg over på den anden side, så... Det, altså, herregud, ja. Jeg er lige klar til at skyde, når jeg kommer herhånd. Der, det kunne vi heller ikke. Han døde alligevel også der, så det var lige meget. Så lad os cut ind i banen. Og gå på ham der, den sindsforvirrede lille wakakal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 
Hvorfor ved jeg bare, der er torpedoer lige nu her over det hele? Jeg skal bare væk, og det er en fart. Full stop, full stop. Smokescreen. Luk an til jer. Gas op igen. Lad os lige drejes rundt her. Au, au, au. Jeg kan høre skud. Mange skud. Masser af skud. Der måtte man jo gøre. Tænd vores antier igen. Så hvem fanden er der lige at skyde på mig? Det er den åndssvage Kawashi derovre, eller hvad? Ja. Ja, det er sgu nok. Fuck, der er mange torpedo derovre. Au, for helvede. Ej, hvad sker der, mand? Han er alt for lille. Det er der problemet. Jeg vil have den til at være højere. Ah, det er jo ikke. Jeg tror desværre ikke, der går 30 sekunder her, før jeg er ude af range for ham der. Hold så op med at skyde efter mig, jeg har ikke gjort noget, jo. Mor. 20. Ja, der håber jeg, man skal finde ud af at få noget skud ind. Fuck, jeg må lige holde lidt fokus herovre på ham med tossen herovre. Han kommer der. Der, det vil sige der. Kom nu. Ja, de var ikke alle sammen lige gode i de der skud, men de kom der afsted. Hvor fanden skød den ikke alle sammen? Åndssvage lorteskib. Nå, fuck it. Fik dræbt ham den anden lille bøste. Det er sådan det vigtigste, kan man sige. Jeg skal lige rette op, så jeg ikke sejler ind i vores Miyuki her. Ind i vores ene Muko. Nej, det er Miyukoen, der er det. Det er det bare en Muko. Det er en Yogi Bear. Han blev rigtig torpedoer, tror jeg. Ja, det gjorde han der. Ej, der er en god skud torpedoer på ham, og jeg blev så lige skadet af min unfriendly der. Han døde der. Så har der været 3 tilbage. Nej, 4. 2 battleships til lidt. Så vi har den der ligger derinde. Ham der bøssen der. En Phoenix. Jeg skulle selvfølgelig ind i bjerget med størrelsen af skuddene.
faktisk lige cutte min attack-raft, så de ikke laver noget dumt. Smid nogle flere torpedoer efter dem der. Nu tænder dem igen. Rammer jeg ham i noget? Ah, han er lidt frem. Ah, han ligger og drejer rundt her. Han ved vist godt, der er torpedoer i vand. Hvad fanden skete der, for jeg skød så kort der? Og Kavarsin har nogle fandens tone guns. Au, jeg brænder. Mayday. Mayday. Kom nu, jeg skal bare have en enkelt eller to gode salver ind på ham. Kom nu, jeg skal have nogle gode salver, vi kan ikke bruge det pisser til en skid. Kom nu. Jesus, hvad sker der, mand? What is this bullshit? Ja, mand. Kraftigt, man det er der, mand. Fed boss. Jeg har desværre ikke flere smokescreens tilbage, så... Så lige må jeg bare prøve at flygte noget, tænker jeg. Jeg tænker bare holder kursen, så kan jeg forhåbentlig også holde Phoenixen i... Den kurs han er noget gang med, og nu bliver han så torpedoet af nogle fly også, det er nice. Og der er død hans motor. Nice, nice, nice. Desværre brænder jeg også, så... Men nu bliver han taget af torpedoerne. Nice. Tak, dreng. Jeg bliver også taget ham der lige nu. Mjokke ind deroppe, vil jeg tro. Nu tilbage til, at torpedo er klar. Han skulle gerne skyde på mig lige om 2 sekunder, vil jeg tro. Det er i hvert fald logisk, hvis han gjorde. Det ligner godt nok ikke hans guns. Jo, han kigger noget med hans ene frontgun. Au, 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 au. Skud, au. I'm afraid! Mother! Kom nu lige... Ja, jeg ser en mand, men kun er mig lige nu. Kom nu lige, Torps. Tak. Oh no, Torp Bombers. Nu bliver jeg fanget op mod væggen her. Nej, jeg dør torpedoen der. Ja, men jeg nåede lige at få sendt nogle skud efter ham, så det... Jesus Christ. Jeg tror desværre også halvdelen af holdet gik. Jeg har jagt efter en åndssvag lortecarrier, der... Men et problem nogle gange, når folk der kommer ind i battleship, tror jeg. Nu skal jeg fandme op at dræbe en carrier, men de kan bare ikke følge med den, og så får de aldrig dræbt alligevel. Jeg kunne håbe lidt på, at han sejlede min torpedo derop. Det er godt lignende måske, jeg ved ikke, om de er på den anden side af ham eller ej. Nej, den ramte der. Ja, mand. Fucking the way it is. 3 torpedoer ud af 3 mulige. Fucking homerbøs, altså. Så lad os flyve op og se, hvad den kære lille Mjokke, han har travlt med carrieren op. Ah, den er død. Den har vi. Det er en sikker sejr, det her, vil jeg kalde det. 3 kills, 3 helms hits, 3 floatings, 4 torpedoer, 2 crits og 2 fucking citadel hits. That is how OP I fucking am. And Wins has just died, because he's a gorilla. Let's lige look at the standings. What a bunch of wankers, everyone. Jesus. Jeg er for vild, jo. Det ved vi alle sammen. Nå, det var i hvert fald den her video-episode-ting her, så ja. Vi ses næste gang.